Endnu herop i 1970'erne brygges der stadig rigtigt gammeløl hos Åse og Børge Petersen på Jensgård i Thykær. Og lad det være sagt med det samme, gammeløl er ikke øl, der er blevet for gammelt. Navnet stammer fra, at det er en ølsort, der har været kendt her i Skandinavien og Mellemeuropa helt fra meget gamle dage. Det blev drukket ved oldtidens gravøl og under vikingernes erobringer, og gamle skrifter fortæller om middelalderens ædegilder, at der blev brygget eller indkøbt snesevis af tønder stærkt øl. Og gammeløl er stærkt øl, med en alkoholprocent fuldt på højde med nutidens luksusøl. Selvom der efterhånden, især i de større byer, opstod særlige bryggerier, hvor man kunne købe både dagligt øl og det dyre gammeløl, ja, så fortsatte hjemmebrygningen af både dagligt øl og festøl helt op til vor egen tid. Og der stod altid stor respekt om den landhusmor, som kunne byde på godt hjemmebrygget øl af både blidere og stærkere karakter. I gammel tid var der knyttet en hel del overtro til ølbrygningen. For eksempel ville ingen husmor med forstand på de dele drømme om at brygge gammeløl i sommer- eller vintermånederne. Nej, det skulle absolut ske i den sidste halvdel af marts, når der, som man sagde, var kommet god grøde i vandet. Og så var der også noget med månen, der skulle tages i betragtning. Egentlig skal man kun bruge ret få og enkle ting for at lave gammeløl. Nemlig godt rent vand, god malt, humle og rent ølgær. Og så selvfølgelig nogle passende bryggerkar og opbevaringstønder, helst af egetræ. Malten, som vi ser her, dannes, når der er passende fugtighed og varme, så bygkernerne begynder at spire eller næsten spire. Det omdanner nemlig melstoffet i kernerne til sukkerstoffet maltose, og det er netop det, vi har brug for til ølbrygningen. I gamle dage lavede man på den her måde ved at lade bygkernerne spire som regel selv sin egen malt. Men ellers kunne den købes fra et professionelt bryggeri. Humlen her kan være enten hjemmeavlet eller indkøbt og indeholder blandt andet bitterstoffet lupulin. Det udtrækkes med varmt vand og er meget velegnet til at give øllet god holdbarhed og en frisk, letsyrlig smag. I ældre tider brugte man også tit andre bitterurter, som for eksempel pors, regnfang eller malurt. Man genbruger selvfølgelig de forskellige kar og tønder fra brygning til brygning, men klargøringen af dem er hver gang et meget stort arbejde. De skal skures og skoldes eller damprenses og helst også svovles, for at ingen urenheder skal forstyrre gæringen. Det kræver både tid, sved og knofedt at få dem rene nok. Her hældes malten så ned i et af de store kar, hvor der er så meget lunkent vand, at det hele kan røres ud til den grødagtige masse, som kaldes mæsken. Omrøringen sker med en overformet træstok, der kaldes maltroret. Under mæskningen suger malten en del af vandet op, og når det er helt vandmættet, er den parat til at blive øst fra mæskekarret over i kar nummer 2, tapkarret. Men forinden skal der snos bånd af ren havrehalm. Havrehalmen anbringes som en si i bunden af tapkarret sammen med noget frisk humle og holdes nede af nogle skoldede store sten. Og så hældes der også et passende mål rene havrekerner i. Det har alt sammen betydning for både ølets smag og renhed. Herefter øses mæsken i spandevis fra mæskekarret over i tapkarret, der står på en trefod. Der følger selvfølgelig en del vand med over i tapkarret, og det tappes fra gennem et taphul i bunden af karret. Når vandet er løbet ud, lukkes hullet med en lang tapstang, der rager helt op over mæskens overflade. Men den kan vi desværre ikke se på billedet her. Så hældes der kogehedt vand over den opblødte maltmasse, og humlen tilsættes, efter den har kogt et par timer, og vandet er sidet fra. Man kan også godt vente, og så tilsætte humlen til råøllet, men så skal det ske i form af et humleafkog. De næste timer trækker det varme vand nu alle de opløselige sukker og bitterstoffer ud af malten og humlen. Det er vigtigt at holde temperaturen oppe hele tiden, og det sker ved at tilføre mere kogende vand lidt efter lidt. Når udtrækningen er gået i stå, så trækkes tapstangen op, og den brunlige eller gråbrune væske, der kaldes ølurten, strømmer nu ud i spanden.
Den har en sødlig smag og en meget karakteristisk duft af både malt og humle. På billederne her ser den dog noget mørkere ud end i virkeligheden. Her er ølurten så bragt over i det tredje kar, gæringskarret, hvor den køler ned til en 20-25 grader. Og først nu bliver gæren så tilsat, enten som pulver eller opløst i lidt af den nye ølurt. Der findes mange forskellige slags gærsvampe, så det er vigtigt, at det er den rigtige ølgær, man bruger. Ved en temperatur på en 22-25 grader begynder gærsvampen at formere sig ved deling, og det går stærkt. Herved spalter de sukkerstoffet i mindst 4-5 andre stoffer, blandt andet alkohol og kulsvilte. Alkoholen blander sig med væsken i karret, mens kulsvilten bobler op og tager en hel del urenheder med sig op til overfladen. Til sidst indeholder gæringskarret så en blanding af vand, lidt ubrugt sukkerstof og slet ikke så lidt alkohol. Og samtidig har vi gennem gærsvampenes formering fået en masse nydannet gær. Det synker langsomt til bunds og tages senere op og gemmes til næste brygning. Gæringen varer 2-4 døgn, og i den periode er det for renlighedens skyld godt at dække gærkarret til. Efter gammel skik lagde man tapstangen og maltroret over kors under dækket for at beskytte mod alle onde magter, og man holdt også strengt på, at der i gæringstiden absolut ingen adgang var til bryggerset for smågrise, høns, ænder, uvorne unger eller især gamle kællinger, der med onde øjne kunne ødelægge hele brygningen. Men en gang imellem kan man godt med forsigtighed kigge ind under dækket og se, om alt går, som det skal. Når der ligger et pænt lag skum ovenpå, og det ikke bobler mere, ja, så er gæringen færdig. Skumlaget fjernes, og nyt skum, der stiger op, fjernes indtil øllet fremtræder med helt blank overflade. Måske er det lidt skuffende, at det færdigbryggede øl i karret på det her tidspunkt ikke har den rigtige farve og klarhed. Det får det først gennem de sidste 2 processer, der kaldes klaringen og lagringen. Øllet øses nu op fra gærkarret og bæres uden alt for megen skvulpen ned til lagringstønderne, der helst skal være placeret i et køligt kælderrum. Øllet hældes over i tønderne gennem en bred trætragt, hvor man i bunden kan anbringe en finmasket trådsig eller nogle rene linnedklude for at fjerne en del af urenhederne. Måske starter øllet en mindre eftergæring under al denne flytterumstering, og derfor må tønderne heller ikke lukkes straks. Der er nu god tid til næste trin, klaringen af brygget. Mange steder brugte man hele, friske æg som klaringsmiddel. En 6-8 styk plumpedes i hver tønde, hvor de i begyndelsen flyder ovenpå. De synker sig efterhånden til bunds, når de opsuger de mikroskopiske urenheder. Så lukkes tønden helt tæt til, og øllet skal have ro i mindst 3-4 måneder. Det giver den endelige klaring, hvor de sidste urenheder synker til bunds. Og når man så henad på sommeren tapper det nye gammeløl, ja, så har det fået sin rigtige gyldne farve og klarhed. Der har måske altid været delte meninger mellem hjemmebryggere om nuancerne i, hvordan farven og smagen skal være, men alle er enige om, at gammeløl ikke må være surt. Det skal være stærkt, det vil sige med en god alkoholprocent, og have en velafpasset bittersød smag. Så kan det drikkes både til hverdag og fest af dem, der kan lide det. I tapkarret i bryggerset er den maltrest, der nu kaldes masken, tilbage. Der kunne egentlig godt udtrækkes endnu en gang øl af den, men af en ringere kvalitet. Tidligere brugte man ofte masken som grise- eller hønsefor, og efter sigende kunne det godt give overraskende resultater. Det er kun nogle få steder i landet, hjemmebrygningstraditionen er videreført på den her måde. Åse og Børge Petersen på Jensgård i Thykær var de sidste i Vejle Amt, der holdt fast på denne gamle tradition. Og til sidst her er det måske på sin plads med et kig på en variant af opskriften, sådan som den senere blev beskrevet i Vejle Amts Folkeblad i december 1992. Og skulle man være i tvivl om den anbefalede daglige mængde, ja, så kan det her gode råd fra en gammel opskrift anno 1608 måske være værd at gå efter.